mig ikke endnu. Ja, okay. Nu gør den. Nu er I på. Hyggeligt. Kasper. Skal jeg spise dig som en fisk? Nej. Vil du spise mig for en fisk? Jeg spiser dig som en fisk. Jeg sidder bare og snæver min hånd. Ah. Du stak mig i hånden. Det er det vildeste, der nogensinde skal. Fuck, det gjorde pisse ondt, mand. Dræber. Stik. Au. Nu har jeg Kasper sidder derovre. Afvæbne hende her. Kasper sidder derovre og er ret ensom. Kasper kan ikke lide showbusiness. Det kan jeg. Jeg er super glad for det. Nicky, du er født til at være foran et kamera. Selvfølgelig. Kasper, du sidder bare der med din hat sådan. I må ikke se mig. Så kan du den bare. Så kan den bare stikke. Nej, stop! De går klar over hele verden, kommer til at kunne se det her, ikke? Så er det slet. Det er goddy. Noget lige væk. Lige grønne. Så kommer Nicky bare. Ved du hvad? Kasper. Se. Goddag og velkommen til måden du lærer at rene din kat. Du tager strinen, og så strider du sådan her. Og så strider du sådan her. Det er rigtig lidt. How to be a popdreng. Skal vi lære dem, hvordan man er en popdreng? Jo. Hvordan er man en popdreng? Ja, Sådan. Sådan er man en popdreng, åbenbart. Ja. Ej, okay. Så bliver vi bare angrebet. Så startet. Ej, nu er mit hår gang til helt bollehåragtigt. Der er det hele tiden været. Ja, tak. Så sidder han bare og stiger. Nu skal vi lære, hvordan man plukker øjenbryn. Kasper, kom her. Hvordan du plukker øjenbryn? Kom her, Kasper. Det gør pisse ondt. Ja, okay. Kan du ikke finde ud af, lad mig gøre Jeg gider noget. ikke gøre det. Du gør det på dig, Nicky. Nej. Jeg gør det på mig selv. Okay, her, værsgo. Gider du godt? Giv mig det der. Giv mig det. Oh my god. Nicky er farlig, han har en pincet. Jeg er ikke så farligt. Jeg har lyst til at brænde et eller andet. Skal I se? Jeg har lyst til at brænde et eller andet. Hvad er mig? Skal vi ikke finde noget? Altså, ej, min fars retspapir. Vi tager computeren med ned på gaden, og så brænder vi. Ved du hvad? Jeg er pyroman. Vi er nede på gaden og brænder alle min fars tiltalepapirer og hans dom og sådan noget. Yeah! Kom, vi tager computeren med ned. Nej, jeg gør det. Kom alle sammen, vi skal brænde noget. Hvem vil være med til at brænde noget? Camilla! Nej, vi gør ikke, Kasper. Eller hunden. Nu skal vi bare lige søge. Jeg elsker det hår. Jeg står fan. Prøv at se, den har sådan nogle dræberøjne. Prøv at se, lige her. Eller sådan, hvis man gør sådan her, ikke? Ej, skal vi ikke filme noget, mens vi brænder? Okay, prøv at se. Meget sød, hva'? Du sidder og ødelægger mine bukser, helt ærligt. Jeg lægger altså en spids. Det er mine bukser. De patter. Prøv at se, hvor sød den er. Prøv at se. De Prøv at der se. pige, der er ikke. Hun har bare fået mine spidse patter i øjnene. Uhyggeligt. Og de er rigtige. Skal vi Prøv at se, hvor uhyggeligt det er. Hvem hjælper med at brænde noget? Dræberhund. Det er Okay, den må godt komme med på bålet. Må den? Ja. Okay, kom Kasper. Vi skal ned og brænde noget. Det sker. Nu stopper du. Nej, jeg gør ikke. Jeg er færdig. Så ligger du bare på dig. Det er rigtigt. For fanden. Sådan er det, hvis man vil tæmme det vilde dyr. Så skal man bare spanke den. Velkommen til katten på sko. Lån mig lige en kasket. Lån mig den nu, kom nu. Ja, vi er showbusiness. Kom. Hold lige den her, jeg henter lige en kop. Okay, det bliver der for vildt det her. Frød! Hende kender vi, tror jeg. Hende kender vi ikke. Det er kongen, det der. Ja, hvor er min? Hvor er min? Min prinsessekrone. Kast.
Det er min prinsessekone. Det er du godt. Du godt. Så er jeg bare helt stille. Kasper han sidder sådan på. Jeg er kongen af dronningen. Af Japan. Kom, det står det. Fuck. Du vejer. Ja, tak. Sådan her spiser man sin dronning. Det kommer man ikke alligevel. Kasper, du er fotograf. Er det ikke det, der er? Jo. Det er lidt lyst. Jeg skal være fotograf. Hvor jeg på den her Fuck. Dræber. Kasper, du er pæk. Okay, bare alarm igen. Disse patter i øjnene. Bare alarm igen. Jeg besliger en tegnefilm, selvom den faktisk er en. Og den har sådan nogle dræberøjne. Kasper sidder bare og holder den der. Han er lille, hvor man smadrer den. Jeg Okay, kan godt lide de der Der står du så i dag på hånden. nu var den her video 8 minutter.